Hvis det bliver for varmt, så åbner jeg nogle vinduer og drikker noget vand med is. Bare have shorts, t-shirt på og så prøve at lufte ud her, så jeg på arbejde her lidt varmt. Det kan godt blive lidt lummert, hvis der er mange mennesker. Nej, altså, det har ikke været den vildeste sommer, så det er ikke fordi, at det er så slemt igen. Men drikke masser af vand og bare lufte lidt ud, så går det fint. Hvis det bliver for varmt, så plejer jeg bare at stille mig herud. Eller tænde for blæseren og knappe en kold sodavand, og så stå og nyde vejret lidt. Løsningen plejer at være, at vi lige åbner begge vinduer, så der kommer gennemtræk. Fordi vi har ikke noget ventilationssystem, så det er lidt måden at gøre det på. Så har jeg selvfølgelig en tynd t-shirt på og drikker noget væske i løbet af dagen. Når det er for varmt om sommeren, hvad det jo ikke har været denne her sommer, så har vi noget airconditioneringsanlæg. Og det kan vi tænde for, så kan vi holde temperaturen på omkring 25 grader. Det kommer ikke varmt i Danmark. Det er selvfølgelig ret hårdt at arbejde, når det er så varmt der. Men specielt fordi vi har super, super travlt derinde. Men vi sørger for at holde vores pauser udenfor. Og så går vi ligesom sådan.